ejer din opmærksomhed? Man siger, at vi har tre statsmagter. Den lovgivende, Folketinget. Den udøvende, regeringen. Og den dømmende, domstolene. Medierne bliver ofte kaldt den fjerde. Men hvor der er magt og liv, er der uetisk adfærd. Er verden tjent med dette? Er mennesket? Er du? Men hvad er løsningen? Hvor findes etikken? I den femte magt, filosofien, kærligheden til viden. Den femte magt sætter fokus på etik, menneskeret og sjæl. Vi udfordrer kendte danskere og deres holdninger. Hvad mener de? Og ikke mindst, hvad mener du? Vores gæst i dag er Jesper Langballe, sognepræst og medlem af Folketinget siden 2001 for Dansk Folkeparti. Han har sammen med fætteren Søren Krarup været ophavsmand til mange kontroversielle meninger og fortolkninger af muslimsk tro, og ikke mindst den kristne tro. I denne udsendelse kommer han ind på, hvad han mener, når han siger, at den kristne Gud ikke er den samme som Allah. Jesper Langballe. Filosofi betyder kærlighed til viden. Vi prøver i den her udsendelse at definere filosofi som den femte magt, fordi vi har de tre statsmagter, den fjerde, som er medierne, og det står vi i her lige nu. Og så vil vi prøve at få defineret den femte magt som filosofi. Hvad synes du til den idé? Jeg synes egentlig, det er en meget frugtbar definition. Jeg vil bare sige, at sådan som jeg forstår den filosofi, I snakker om, så er den overordnet de andre magter i betydning, i volumen. Men så vil jeg så til gengæld sige, at den er ikke overordnet religionen. For, vi kunne vel i stedet for filosofi, så kunne vi vel sige kultur, ikke tankesæt, måden at se verden på. Og der vil jeg sige, at der er en overordnet determinerende faktor, som er bestemmende for den femte magt. Det er religionen. Det er jo ikke lige det, jeg lægger op til. Nej. I definitionen. Fordi definitionen siger, at jeg er den femte magt, ja. Er overordnet religion og politik. Du kan lave din egen definition, og ja. Du kan ikke lave ja. Mine. Nej, det er rigtigt. Men i både den kristne og den muslimske verden, der anerkender også for den sags skyld, jøderne anerkender jo det gamle testamente som et helligt skrift. Og hvordan kan du så påstå, at muslimer ikke tror på den samme Gud, som vi gør? Hvor kommer den idé fra, at det ikke er den samme Gud? Ja, det er så fuldkommen indlysende. Fordi, det synes jeg jo ikke. Nej, men det behøver man ikke. Det er fordi, du ikke ved noget om kristendom. Det kan man i virkeligheden sige, uden at ane, hvad islam er for noget, uden at vide noget om islam. Det er det nye testamente, der siger det, at ingen kender faderen uden sønnen og dem, som tror på sønnen. Det gentages igen og igen i Johannes evangeliet. Og det vil sige, at Gud er, kristeligt set, den totalt ukendte størrelse, der hvor han ikke åbenbarer sig selv, og det gør han i Jesus Kristus. Det gjorde han da for Moses. I det gamle testament. Det er fuldstændig der rigtigt. Der var også det var ja. Den samme Gud, og det er den samme Gud, som Muhammed snakker med. Ja, men der går al luthersk kristendom ud på, at det er fuldstændig rigtigt. Kunne du ikke acceptere det faktum, at det er forkert? Nej. Kan vi ikke fejle, og er det gamle testamente, det nye testamente, Koranen, er det ikke alt sammen menneskeskabt? Det er det, jeg mener. Det er jo menneskeskabt. Det er jo noget... Mennesket har sat sig ned og skrevet. Det kan du ikke forvente, at jeg vil give dig ret i. Nej, det kan jeg ikke. Men, ja, altså, du gerne have mig til at fornægte kristendommen. Det kan du altså ikke klare her på 20 minutter. Jeg synes slet ikke, det er at fornægte kristendommen. Jeg synes bare, det er at sige, jamen, altså, vi kan jo kigge på det gamle testamente, det nye testamente, Koranen, som nogle meget vise bøger. Det gør jeg. Jeg synes, de er meget vise. Jeg synes, der står enormt meget... Nu kommer vi lidt på afveje, men når man så svare på det. Jamen, det er fordi, du siger, at religion skal være overordnet filosofi. Der er jo et stærkt uenig. Ja, men lad mig så svare på det og sige, alt hvad der står i Bibelen, er ligesom alt hvad der står i Koranen, menneskeskabt. Det er mennesker, der har tænkt, udtænkt og skrevet hvert ord. Kristendommens påstand er, at igennem disse menneskeord, der åbenbarer Gud sit almagtsord.
Det er simpelthen, altså man har et meget fint ord for det, man kalder det dialektik. Du vil måske nok kalde det en selvmodsigelse, men sådan er det altså. Okay, men fordi jeg ser løsningen på det her problem, som at vi skulle oplyse danskerne om, hvad muslimerne tror på. Fordi hvis vi nu oplyste om, at muslimerne faktisk tror på præcis de samme værdier, som vi som danskere har med etik og moral og næstekærlighed og da. Vi ser, at vi har en kultur, der er så fantastisk, og det ser de også. Men grundlaget for den er jo etik og moral. Vi skal opføre os ordentligt over for hinanden. Det er der massevis af muslimerne, ja, siger. Der er kun et fortal af den, der faktisk går ind og laver rav i gaden. Nu vil jeg sige, at det er lidt af en journalistisk sygdom, det der, at man vil hoppe til konklusionen og skabe løsninger, før man har analyseret, hvad problemet egentlig går ud på. Det har vi jo brugt mange år på at gøre. Hvad? Vi har analyseret. Ja, men så skal man lige have det med først. Altså, sagen er jo den, at etik og moral er ikke det samme for en muslim. Du tror, at etik og moral er en entydig størrelse. Det er det ikke. Etik og moral er to vidt forskellige ting for den kristne og for muslimen. Muslimen tror på de 10 bud, det gør en kristen også. Og de 10 bud lægger ud. Sikke dog noget vrøvl. Undskyld, jeg siger det, Otto Krog. Altså, hvorfor? Islam er en totalitær lovreligion. Og det vil sige, at der er loven overordnet. Mennesket bliver frelst ved at holde sharia-loven. Og derfor er for dem shariaen altid overordnet Danmarks Riges Grundlov, hvis de er rigtige muslimer. Der er jo ganske få af de rigtige muslimer. Nej, altså nej. Hvis du går ud og spørger mainstream-muslimen, så vil han, selvom han ikke tænker så meget over det til daglig, så vil han også være nødt til at sige det. Kristendommen siger, det er stik modsatte. Kristendommen siger, at vi har ikke sådan en lov som en frelsesvej til Gud. Vi er alle sammen syndere. Og den ene synder har ikke noget at sige den anden, og derfor bliver vi frelst ved tilgivelse. Og det betyder, at mennesket bliver fritstillet, og i borgerlige spørgsmål, værtslige spørgsmål, sat ind under den værtslige lov, som hvor religionen intet har at gøre. Det kan muslimen aldrig sige. Jeg tror, der er meget stor forskel på, hvilke muslimer man taler med. Fordi vi havde jo også kristne og protestanter, der sloges op i Irland. Det var jo den kristne gud på den ene side, der står over for den kristne gud, og på den anden side, de kommer op og slås. Så er religionskrige i det hele taget ikke politiske krige, der bliver udført af nogle mennesker, der synes, at det er sjovt at styre nogle mennesker på grund af deres tro? Nej. Nå. Det er de også. Det vil jeg ikke udelukke, det der. Men religionskrige er først og fremmest krige, hvor man tager sin religion så alvorligt, samtidig med, at man måske ikke gør det rigtigt, hvis man er kristen. Fordi hvis man virkelig havde hørt, hvad kristendommen siger, så ville man jo ikke føre religionskrige. Fordi det at lave krige, eller i det hele taget øve politik i Guds navn, det er selvfølgelig fuldstændig kristelig fordømmelse. Var det ikke de kristne, der forfulgte naturvidenskabsfolk i middelalderen? Jo. Så